Ja, nu vil jeg lige definere det bestemte integrale, og selvfølgelig vil jeg lave beviser på det. Det bestemte integrale er en mængde, og også arealet af en funktion, eller det tilnærmelsesvis. Og så beregner, altså princippet går det bare ud på, at man beregner en størrelse af en funktion. Og så her har jeg skrevet regnemåden op for det bestemte integrale. Og her har vi integralet f, hvor man har to grænser. Og det er så a og b, det handler om. Og det er så intervallet, man beregner det bestemte integrale eller a fra. Og a og b kan enten være et lukket interval, hvor man så siger a og b, ellers kan det være et halvåbent interval, hvor man har igen a og b, ellers kan det være et åbent interval. Det skal vi her. Yes. Og det er det så skrivemåde, hvor man så har en funktion f, hvor f er kontinuert, og den ikke må være lige noget. Udover det, så skal det være f af x tilhører alle reelle tal. Yes. Derudover så er lille f, så en startfunktion til stor f, eller omvendt. Ja, og hvis man skal tegne det bestemte integral, vil det eventuelt sådan her ud, hvor du så har en punktmængde, som måske hedder a og b, hvor du så har det skraveret her, som så vil være arealet af funktion f. For en funktion f af x kan man udregne arealet, og den funktion kalder man så a af x. Og så har vi så et udtryk, der gælder for udregning af arealet, og det hedder egentlig i princippet a af x er lige med f af x. Og det gælder så, hvis f af x er en ikke-negativ kontinuert funktion, som kan differentiere, eller som er differentiabel. Derudover kan man så også antage, at f af x funktioner, som er ikke-negative og kontinuerte, har en startfunktion, der hedder a af x. Og så vil vi komme til bevis. Ja. Som sagt har vi så en arealfunktion af f af x, og f af x skal så være en kontinuert ikke-negativ funktion, der er differentiabel. Og til beviset skal vi så bruge 60-trinsreglen. Og første trin, 60-trinsreglen, det er, at vi skal finde differentialkoefficienten, som også er kaldet sekantteorien. Og det skrives således s er lige med delta a over delta x. Og hvad det egentlig er i princippet, så er det a omtages af delta x plus x minus a af x over delta x. Og så har vi arealtilvæksten delta a, som er lige med a af delta x plus x minus ax. Og så måden vi vil finde ud af, om delta a og delta x er sekantteorien, det gør vi ved, at vi tager delta x og lader det gå mod 0. Sådan som det sidste bliver så lille, at det næsten bliver delta x, der står alene. Og det gør jeg så ved, at jeg tager to udenomværende arealer og lader dem gå mod 0. Altså arealer er funktioner af delta x, og lader dem gå mod 0, sådan så det til sidst bliver så lille, at de klemmer delta a sammen, så det til sidst giver delta a. Yes, så har vi vores funktion delta a gange delta x, som jeg så har skraveret her, eller ikke skraveret, men bare indtegnet her, hvor delta a er så a af x plus delta x minus a af x. Og vores delta x, det er så vores x plus delta x minus x, som vi har altså linjestykke. Så skal vi have de to udenomværende linjer, stykker, arealer, og det er så a af x gange delta x, og det vil så være tilsvarende det her stykke. Og så vil vi have vores andet udenomværende areal, som så er vores a af x plus delta x gange x. Og det ser sådan noget. Så hvis vi slutter op, så har vi altså tre stykker. Tre arealer, hvor det lille vil så hedde a af x gange delta x. Og det er så enten mindre eller er lige med vores a af x a is delta x delta a gange delta x, som så enten er mindre eller er lige med vores a af x
plus delta x gange med delta x. Yes. Og så har vi vores 3 linjestykker, hvor det i midten vil så se sådan her ud. Og det første, eller det mindste stykke, vil se sådan her ud. Og det tredje vil se sådan her ud. Yes. Og så skal vi altså have de her 2 linjestykker til at gå imod hinanden, sådan så de til sidst klemmer sig sammen, eller klemmer det her areal sammen, fordi delta x kommer med. Og det altså, er det samme som før. Vi har vores lille areal, som er lige med eller mindre end vores a af x, delta a gange delta x. Og så har vi vores større areal, som hedder a af x, delta x gange delta x, som også er større eller er lige med vores delta a gange delta x. Og det kan vi så uddrage, at vi har vores arealfunktion, som tilnærmelsesvis bliver klemt ind mellem, eller som bliver klemt ind mellem de 2 andre funktioner, som det sidst bliver til delta a, fordi at delta x kommer ned. Og det kan vi så skrive som lim af a delta a over delta x, hvor delta x kommer ned, er lige med delta a. Så er det samme som vores a-mærke er lige med vores f af x, og så er det til